Hej allesammen, Axel her, og velkommen tilbage i Battlefield 3. Mig og Jeppe, vi spiller nu, og vi spiller på Operation Metro, og det er Rush, og vi Defender. Jeg løber rundt med, hvad den hedder, L86A2, som er en light machine gun, og jeg løber den med et foregrip, holographic sight og laser sight. Det er pænt godt, men ja, enjoy the live commentary. Det er den der, der bliver skudt ned, altså. Der er en brumlebi. I got a kill. I got two kills. Jeg skal egentlig ikke have det her laser sight på her, fordi så viser det bare, hvor jeg er henne. Jeg kan se, de er derovre. Pick up the round. Hvor er brumlebien der? Jeg har skudt brumlebien. Det er jo genialt. Hvad lavet? Enemy soldier spotted. Over. Jeg elsker den her position. Åh, oh, det var en anden ven. Fuck, jeg fik ellers også bare et chok. Hvor fanden er de henne? Ja, de er meget stille, det må jeg også sige. Fuck det, jeg kommer over til dig, Axel. Det er en god position herovre, men der er en sniper, der kigger på os. Jeg bare give... En skal bare lige give suppressive fire derovre. Det gør jeg jo, jeg har sådan en halv LMG. Det er ikke en... Det er en meget light LMG, det her. Den er faktisk så tæt på, hvad hedder det. Assault rifle, som det kan blive. Tjek vores flanke, Jeppe. Nå, det er L86'eren i stedet for 85'eren. Ja, ja. Den er sindssygt god faktisk. Og så med laser sight, holographic og foregrip. Oh, så løber man bare rundt og leger. Det er så skønt. Jeg ved ikke, om vi skal rykke længere frem. Vi ser lige laser sight på igen. Sådan, så bedre hipfire. Det må aldrig engang. Jeg ved ikke, hvor mange der løber over den der bro. Men jeg blev ved at nakke dem, fordi de blev ved at løbe over den der bro. Ja, ja, man kan nogle gange sidde med våben. Er der nogen, der har noget medic? Hvor du armor? Medic over here! I'm down! Enemy soldier. Jeg kan se en sniper dernede. Men han er for langt væk nu, og nu kigger han om bag et træ. De er lige fremme. Ikke for mig. For min position er det. Jeg suppresser dem godt og grundigt. Der er en sniper. Suppressive. Jeg ramte ham rigtig færdigt. Bare skyd på ham. Bare skyd på ham. Jeg skal nok. Jeg holder dig armoret. Der var bare lige nu. Jeg lader. Jeg fik en. Godt. De er stadig deroppe. Okay. Fuck, vi holder ham. Der er en nede til venstre for os. Jeg tager laser sight på og prøver at se, om jeg klarer ham. Okay, jeg tager beskydning, Ja, jeg har også lige nogle problemer herovre. Ja, bare hold dem hen, De er over, Kast håndgranater på dem. Vi har to håndgranater, Jeppe. Bare giv dem. Ja, jeg havde tre. Nå, jeg får hele tiden fyldt granater, så jeg kaster bare med granater. Giv dem! Jeg slukker lige mit red dot sight, så det ikke viser vores position ligesom. Okay, de er nødt til at venstre for os. Der er så meget, ja, det derovre. Er derovre. Her. Du skyder bare, hvis du kan. Det gør jeg så imens. Det her våben er egentlig pænt nice. Jeg har haft nogle grunde ved det, hvor det gik. Da jeg brugte den i gun game, der prøvede jeg mig ikke særlig meget om den. Åh, men med det her setup, der er det så fint vildt. Det er fordi, du kan bruge den ligesom en assault rifle, men du kan bare det der med, du kan holde... Du skal bare skyde boost fire, hvis det er for lang afstand. Det er godt. Og den er light machine gun, så generelt ikke særlig præcise. Og så med det her foregrip på, så bliver den endnu mere upræcis. Men hvis de bare løber mod mig, så får jeg dem. Er du stadig sammen med mig? Godt, ja. Jo. Ja. Fisket. Det hele. Vi kan bare lave rapid grenades mod dem. Så skal vi rykke fremad? Yep. Jeg er i hvert fald i gang. Sniperen han ligger derovre. Okay, vi har en hernede. Jeg prøver ligesom jeg går ned og tager med knivaksen. Er det F eller V? Det er F. V. F. Der er han. Ha! Nej, jeg var lige ved at få ham før dig, mand. Hey! Jeg sagde jo lige, at jeg skulle tage ham, de tvine. You bloody bastards! Men jeg fik ham alligevel. Det er okay. Hvad fanden er de henne?
de fleste af dem er rage quitter, så vi kan holde dem tilbage. Nej, faktisk ikke, fordi jeg, sidste gang jeg kiggede, der var de også derovre. De bliver bare suppressed. Okay. Lige når vi skyder efter dem, alt. Nu bliver vi i hvert fald beskudt på. Det gør vi, ja. Et. Giv dem nogle håndgranater. Skal vi gå tilbage til vores position, eller? Oh my god. Jeg døder en sniper. Ja, jeg kan ikke gøre noget ved det. Nej, jeg døder en dem 14. Nej! Jeg trækker mig tilbage, Jeppe. Åh, fuck, du heldig, du har fået 8 kills. Jeg har fået 3. Det var lige ved at stjæle en kills. Ja, jeg fik ham det. Jeg kommer nu. Jeg tror bare, vi bliver her, gør vi, ikke? Alle vores er blevet sniper. Det er et meget dårligt tegn. De har sat en charge. Det kan jeg godt se. Jeg følger ham og løber. Jeg har dræbt ham. Fint nok. Du disarmer, du disarmer. Jeg er i gang. Fint nok, jeg løber tilbage til positionen. Så vi vil også begynde at tage beskydning herovre. Det er sniper. Ja, jeg skyder bare efter ham. Jeg lader. Jeg klarer igen. Ja, han er der stadig. Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald nogle andre derovre. Bare hold dem pænt. Jeg elsker det der med, at jeg kan slå mit laser sight fra, når vi holder sådan en position her som den her. Okay. Herovre. Han er død. Der er en sniper der. Lige foran os, mand. Han det, jeg gør sådan her. Jeg lægger mig lige her. Åh, oh, fuck, jeg troede det var virkelig, det var en fjende. Der lige kom løbende der. Fuck, jeg elsker sådan en light machine gun som den her. Den virker altså godt. Der kommer nogen over der til venstre nu, tror jeg. Ja, jeg har set, at der er nogen, der er blevet skudt dernede. Kasse nogle håndgranater over. Der løber han. Wow. Jeg fik ham. Men der var altså, jeg skulle mindre, der var endnu en. Er der endnu en derovre? Godt, vi er nærmest så unlimited grenades herovre. Ja. Det er bare sådan noget granatkast. Der er en sniper dernede. Begynder at skyde på ham og pinde ham. Jeg skal lige have sat den op. Jeg lader. Fik ham. Ham fik jeg ikke. Hvad for en våben bruger du egentlig? Og du bruger small. Okay, fra siden, fra siden, fra siden. Ja, ja, men det ved jeg godt, for det var mig, der blev slået ihjel. Selvfølgelig mig. Nu var jeg så også forrest. Eller til den side der. Jeg venter på dig, Jeppe. Yes. Defend the rock! Okay, der er en der er gang her. Ser forbi. De er kommet ned til B-aksen. Ja, jeg skal bruge en liv. Der er helt med nu. Er de nede ved B? Ja, så ja, jeg sørger bare for at holde her, hvis du nu bare... Men der er flere nede ved B, det er ikke bare sådan... Ja, ja, hvis jeg nu bare sørger for, at vi holder flanken her, ikke? Oh god, jeg tager virkelig beskydning. Jeg har dræbt ham. Godt. Det var så ikke mig, der dræbte ham. Der kommer nogle flere akser, de... Der er en lige ved siden af dig. Han er nede. Okay, det er nu det, men nu må man tage sit... sit laser sight på, når man hedder akser. Fordi nu er det pænt. Nu er de langt væk igen, så tager jeg det fra igen. Der er en af de andre fra deres hold. Han er lidt sur på de andre, fordi det andet hold. Fordi de spiller alle sammen snipers. Ja, yeah, og de camper og... Ja. Yeah. Der. Fik ham.
Ej, jeg er så uheldig. Ja, det er der faktisk. Det er meget, jeg er ret heldig. Ja, han er der stadigvæk. Han er nede. Tjek om han bliver healet igen. Okay, det var en ven, jeg skød efter. Det er godt, der ikke er friendly fire på. På en måde, så synes jeg nogle gange, det kunne være sjovt at spille med friendly fire. Fordi så ville man ikke skulle... Ja, der var ham der, der var sur på dem. Okay, jeg er skadet. Pas på, der er en sniper, Jeppe. Find ud af, hvor nær at pinde ham. Ja, jamen, der er, allerede, der er allerede en hen ved ham, Axel. Okay. Hvor er de henne? Au, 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 nu der kommer nogle andre. Fra siden, fra siden, fra siden. Giv nogle af de der milliard håndgranater, vi har. Jeg har set, hvor de her er henne. Bare prøv at pinde dem. Jeg løber hen til ham. Der er også flere end jeg har fået en af dem. Okay, hvis du løber hen til dem, så prøver jeg lige at holde positionen her. Og vi er ved at vinde, Axel. Det er vi, ja. Frag op! Ej, jeg fik en der. Jeg er kommet op. Hvis jeg får et kill mere, så får jeg en bedre killstreak, end jeg nogensinde har haft. Åh, jeg vil gerne have killstreak, den er på 18. Og min normale killstreak er på 18. Nej, jeg nåede det ikke. Sniper, der fik den sidste. Ej, det var lidt nede, end jeg døde to gange. Det var GG, det der. Yep. Godt nok. Vi står bare meget nede med vores light machine guns. Mm. Vi mørede dem, de små svin. Hvordan kan jeg blive MVP nu? Der var der en over mig. Nå, fuck det. Jeg har ikke noget at indvende mod det, må man sige. A-squad. Hell yeah. Resupply har jeg bare fået. Combat effectiveness. Saber ripper. Resupply. Suppression. Combat effective. A-squad. Og hvad? Er der dobbelt XP lige nu, eller hvad sker der? Nej. Tror jeg ikke. Jeg har i hvert fald ikke det. Men du er ikke premium? Premium? Men det er jo ikke altid kun at... Ja, der stod bare, jeg fik... double XP. Der må være double XP. Nej, det ved jeg ikke, måske ikke. Der står bare gange plus.